21. maj kan I komme her på museet og se Trine og jeg skabe et værk live. Vi kommer til at bruge en metode, der hedder dekonstruktion, konstruktion, hvor man simpelthen klipper papiret op, eller river det i stykker, eller limer det sammen på ny. For eksempel kunne man klippe nogle strimler op af papir og sætte det sammen på en helt anden måde, så konstruktionen ligesom bliver noget nyt i forhold til, hvordan det så ud før. Og det er en metode, hvor vi heller ikke aner, hvordan det kommer til at se ud, så det er rigtig spændende, og også lidt nervepirrende for os, fordi vi har ikke kontrol over udtrykket. Men kom og se os skabe det og være med her på museet. Jeg håber, vi ses.